Hej og velkommen til den her Let's Play. Jeg sidder lige og snakker med Snipper på Skype. Sig hej Snipper. Hvorfor gør du det, hva'? Ja, fordi jeg har lyst til at snakke med dig. Hvorfor har du det? Ja, det har jeg bare. Så du kan se, at jeg har legnet det hele op i den her profil. Så lad os bare komme i gang. Og ser du det? Skip guide. Ja, jeg er helt sikker. For satan, du er højt for tidligere, mand. Ja. Når du har sørget for, at det ikke er højt, eller hvad? Ja. Og hvor vil vi starte henne? Jeg tror bare, vi starter i Bruxelles. Det er fint nok centralt. Vil du gennemgå tutorial? Nej, jeg tror godt, vi kan spille. Er du sikker? Jeg synes, du er rimelig dårlig til spillet. Ja. Især når du har en Volvo. En Volvo Ja, Vildbas. så kan det nogle gange godt gå galt. En Volvo Vildbas. Ja. Jeg holder vi spiller op med at svare. Hvad er det for noget? Hvad er det, køber man en computer? Nej, det er jeg sgu ikke penge nok til. Så giv mig din. Velkommen. Ej, det var overhovedet ikke højt, det der. Nej. Det er et drømmejob, ja. Yes. Og vi skal kun 18 km, så det er jo ingen problem. Det er det meget langt. Og det var så lige that moment, hvor lastbilen stoppede, da lige skulle til at køre ud. Ja, jeg spiller stoppet. Nå, Matti, er det fedt at være på biblioteken? Det er okay. Du vil med det. Og vi skal vist lige have lavet om på nogle settings her. Det kan ikke så lige som du regner med, eller hvad? Nej, det er ikke det. Det er nogen her. Start, stop. Nej, det skal bare være M. Og så højre, blinklys. E og venstre, det skal være Q. Sådan. Jeg tror, vi er klar. Der er jo nogen af os, der har going east, de går med det. Ja. Det kan også godt være, at jeg kan købe det. Ja, det vil du gerne have. Hvis jeg tager mig sammen til det. Ja. Der kommer ikke nogen. Let's roll. Okay, det gjorde der så alligevel. Kom det med hurtigt ham der. Gjorde den det? Ja. Ej, jeg glemte røv det der, så spørg forbundet af igen med sin lastbil. Ja. Jeg har så også 2000 euro. Som man kan se. Kan man? Ja, ellers så skal man godt nok have briller. Du kender mig. Ej, du kender sgu da spillet godt nok. Sikker? Ja, rimelig. Jeg var ikke, jeg spillet i 140 timer. Ja, netop. Det har jeg i hvert fald ikke. Så tror jeg lige, vi bremser her. Jeg vil ikke starte med at lægge ud med nogle bøder. Bare for at køre over for rødt lys. Det vil være ret dumt her i starten. Ja. Så skulle du have et mod på med en Peterbilt. Nej, tak. Peterbilt Lasser. Og der er sgu grønt. En Lasservogn. Hvorfor spiller du German Truck Simulator? Det var et godt gammelt spil. Det nederen var i det spil, det var bare, at hver gang, der var ikke nogen GPS, så du skulle hele tiden ind på mappet i startmenuen. Sådan, det skulle ikke trætte dig mega fedt. Hvis det var sådan en tur, hvor du skulle dreje for motorvejen mange gange, så kunne det godt være lidt nederen. Fordi du bliver hele tiden stoppet i din kørsel. Mhm. Så. Det var så den første tur her. Hvad får vi så for den? Jeg holder op. 19 XP og 593 euro. Sgu da meget godt. I forhold til den var 18 km. Det er med en pæn garage, det der. Jeg forstår bare ikke, hvorfor der er graffiti på den her i starten.
Tak for det. Jeg prøver at se på hurtigt job, om der er nogle gode jobs her. Du kan jo ikke rigtig tage den lige nu. Jeg må se post. Puhahaha. Heldigvis er der ikke en Iveco her. Det var bare til mit held. Du burde lave sådan nogle challenges, hvor folk de sådan, eller her, hvor folk siger, hvad for en lastbil du skal køre i, for eksempel i Vego. Ej tak. Så vil jeg lige vælge en anden, for det gider jeg godt nok ikke. Eller de vælger, hvad for en tur jeg du gider skal ikke tage. lige til... Jeg tror så den der. I en man. Lige prøv det. Det lyder meget godt. Ej, men det er lort. Det er jeg dårlig erfaring med. Ja, 230 kilometer. Ja, det er hvis du kører galt i den. Så kan det godt gå rimelig galt. Det var så meget formentlig, jeg havde. En lortet spil. Bare brænde. Og så... Ja, du kører bare. Selvfølgelig. Ikke lad vi andre komme til. Det var ikke det med størst køre først. Nej. Og... De røde lyt. Der var sgu da lige en bil der. Heldigvis noget vi lige at se ham i tide. Og så er der godt. Så kører vi med en. Manpower. Manpower. Jeg ved ikke. Jo. Jeg er ikke sikker på det. Her er så mange røde lys. Det var da utroligt. Nu kommer min computer i jet mode. Har du ikke blæseren på? Jo, men jeg kan høre det, selvom jeg har headset på. Ja, jeg kan godt høre lidt. Skal vi lige se, hvornår det bliver grønt her. Det er... Ja, kom du bare, du. Kom bare du. Ja, kom bare, du. Rødt lys igen, så lad mig da komme ud af den her skodby. Med alle de lysreguleringer. Og jeg har fået post. Nej, det gider jeg ikke tjekke lige nu. Jeg skal bare ud af den her by. Du vil ikke tjekke, mens du kører. Altså, går det rimelig galt. Jeg tror sgu da, jeg vil have en cheeseburger lige med. Jeg har endnu på bordet. Ja, pas lige på Volvo fyr der. Der er faktisk nogen, der kommer en bitte man, så tag lige hensyn. Selvom det er omvendt. Ikke lige i den situation der. For Havde han hejtænder? er det lige det satan. Jeg glemmer aldrig din Volvo med det der, hvor man kunne se igennem motoren. Ja. Kæft, der er rem. Ja, det var en lidt fail det der. Ej, 45 XP. Nej, 89. Det. Hvad sagde den? Splinter ny Scania lastbil til salg. Scania Wabbit. Altså, du må jo tage chancen. Hvad sagde den? Der skulle da en bedre Renault. Bogstaveligt talt, eller hvad? Ja. Så En bedre Renault Premium High Roof. bliver vi sgu lige nødt til at bremse noget der. Fra Düsseldorf til Kassel. Altså, så går det galt på de her bitte smålige veje. Hvad er den tur, du har taget? Jeg har taget en fra... Det var Bruxelles til Carlisle, tror jeg, eller sådan noget. Nice. Ja, jeg har en 189 endnu, så... Jeg skulle ud og køre en bedre Renault nu. Ja, det er da meget godt. Det var faktisk den første lastbil, jeg fik. Kan du huske den? Ja. Renault Premium.
er sgu ikke dårlig. Okay. Ja, Ikke hurtigt, men okay. nej. Men de er okay. Ej. Det er den, der har det bøssehorn der. Nej, ikke det. Ej. For satan, det klammer jeg på. Ej. Det var slemt det heller ikke. De er ærebrøndbrød med ikke puttet noget ordentligt i det horn der i hvert fald. Det var også en bedre pisspot, men de faktisk. Så din far sikkert vil kalde den. Ja. Hvor man ligger her godt om bag i. Ja. Lad os lige prøve at overhale ham her. Kom nu. Kom nu. Ja. Det kunne vi godt. Ja, det gik så også lidt ned ad bakke, så vi fik lidt hjælp. Nice. Så lige på at holde ham her. Det var en dårlig idé. Det skete så bare ikke, det der. Det var ingen af jer, der så det der. Hvad gjorde du med de? Heldigvis ingen skade, men det gik sgu lidt galt, det der. Ej, lad nu lige mig komme nå. Du skal så køre ordentligt med de. Nå, okay. Så vil han alligevel have mig. Ja, det var lige min fejl, det der. Men ingen skade. Magen, den holder stadig. Magen power. Gjorde den i hvert fald ikke, dengang jeg havde sådan Så lidt. nu kommer vi hvert nu har vi lige kørt over grænsen til Frankrig. Eller France. Sidder du og roder med din mikrofon? Hvad? Sidder du og roder med din mikrofon lige nu? Nej. Nå, Ikke den, rigtigt. den skrætter bare. Sådan. Som om den faldt, det var i hvert fald ned eller andet. Det tror jeg ikke. Det er i hvert fald ikke sket før. Okay, nu kan den så heller ikke falde ned. Fordi den sidder på dit headset. Ja. Fuck, det bliver fedt, hvis man bare kan høre ren summen i din video, bare på min mikrofon. Det skulle den ikke gerne gøre. Så er det i hvert fald noget helt galt. Har prøvet at styre det, men det er svår kraft til meget. Ja. Så skulle den lige se om jeg gør noget ved det, mens vi snakker sammen lige nu. Summer den ikke lige nu der? Din? Mm. Jo, lidt. Så får se, om vi gør noget ved det. Gør den nu? Kør nu. Ja, lidt mindre. Så Carlisle. Nu er vi ikke langt fra. Selvom det bliver en lang første episode her, men man skal jo lige starte. Skrætterens dag, eller sommerens dag. Ja, det gør den. Jeg tror nok, du skal skrue ned. Hvad mener du? Det der, det er piv helt vildt. Det siger jeg da ikke. Det er nu, vi bare skal give den gas. Ja, selvfølgelig. Kom nu. Ja. Okay, han holdt for mig. Fint nok. Det går jo godt. Så har vi da kun 88 kilometer. Ja. Ja. Det er bare med at give den gas. Her på motorvejen. Ja, for helvede. Ja.
Men Ja. det går jo fint. Ja. Ej, vi behøver ikke lige frem at skulle tanke lige nu. Det kan man ikke sige. Nej. For satan, jeg skulle gå og købe mig en ordentlig mikrofon. Ej, den er da god nok. Ja, det var 50 summer. Ja, nogle gange. Nogle gange mere end andre gange. Så. Ja. Så nu er vi under de 50 kilometer. Og jeg har stadig fundet 69. Ja, okay. Det er lidt noget andet. Så må du jo køre ind til. Vi må hellere holde efter den her tur. Ellers så bliver det da vist alt for langt. Det ser undersøgt over. Undskyld, der skulle lige ud af den der. Hold kæft, man. Du kender mig. Ja. Kæft må det egentlig være nede og ingen ben eller arm her. I spillet. Fordi det har manden skulle have spillet. Ja. På 25. Kom der. Ja, vi kan begynde at se destinationen på GPS'en. Hvad sagde den? Nej. Okay. Jeg siger dig, den her lille Renault Premium, den får staben fuld pedal lige nu. Ja. Ja, nu er vi lige drejet af til Carlisle. Så nu er vi rigtig tæt på. Karl, er du allerede på til England? Nej, jeg skal bare læse af i Carlisle. Nå, for helvede. Så ja. Men I må undskylde, hvis den her video bliver lidt lang. Men jeg skal lige i gang med det. Lidt langt, den er sikkert 10 minutter eller sådan noget. Nej. Hvor langt Det er kan jeg så tiden? sige, den ikke er. Hvad siger tiden der? Ja, det får du at vide, når den kommer ud. Nej, kan du fortælle nu? Ah. Så, de 10 tilbage. Og der har vi en. Så, Jeg glæder mig til som 2 fanden måneder. ramte vi lige der. Det ved jeg ikke, hvad morgen du. Vi har et bedre bakspejl der. Og der er heldigvis ingen skade. Du er heldig. Stokes. Ja. Lad mig lige komme igennem først, du. Jeg er lige nødt til at vente. De store forbi først, som man siger. Ja. Ja, du må gerne komme lidt i gang. Vi er 30 meter fra destinationen. Så skal vi lige til at dreje ind her. Whoopsie. Og autoparkere, yes. Og fremragende det hele. Autoparkerede du den? Ja. Hvorfor det?
Det gør jeg bare lige nu. Det Mhm. gav da godt, det der. Så kom vi i niveau 1. Sådan. Ja. Og vi tager RDR. Yes. Men tak fordi I så med. Vi ses.